hej og klokken er hej. Og klokken er hej. Hej. Mm. Klokken er 8:15, og det er allerede bælragende mørkt udenfor. Det passer overhovedet ikke for den her tid. Au, det er nu her. Au, lav det nu her. Au, lav det nu her. What? Vi kommer tættere, tættere, endnu tættere, tættere. Tænker mor, vi er så sur over, vi bare gør sådan her. Det er vanvittigt. Der er også en egen etiske regler. Da.